Jag är med på din väst. Vill du vara min kast? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag sidder vi endnu en gang med Sofia. Yeah! Men som I nok kan regne på titlen, så skal vi i dag lave mine følgers mærkelige madkombination. Kombinationer. Så jeg spurgte jer på Instagram, om I ikke lige ville komme med alle jeres mærkelige madkombinationer. Og det gjorde I, og der var rigtig mange mærkelige. Og ulækre. Og nogle jeg ikke gider at spise på nogen måde. Men nogle af dem tænker jeg også faktisk godt kunne være ret lækre, så det bliver spændende. Så den første ting vi skal prøve, det er simpelthen pomfritter med Nutella. Det er der sgu da ikke nogen, der spiser. Bumbart. Altså, jeg tænker, det kan godt være lidt lækkert, den bliver saltet, og så Nutellaen. Skal vi lige blive enige om, at hvis nogen af der faktisk spiser de her mærkelige ting, så siger jeg, at vi lige stod det noget under. Ja, jeg tager lige et par stykker. Ej, der kommer slet ikke nok Nutella på. Yes. Og klar? Okay. Skål. Værste, det er ikke engang klart slemt. Ej, det smager faktisk godt. Jeg kan faktisk godt lide det. Altså, det smager ikke dårligt. Mm-mm. Skal vi vente eller hvad? Jeg tænker, vi giver den et thumbs up eller et thumbs down. Okay, så her. Ja. Har jeg mad med den tænder? Nej. Den næste ting, vi nu skal smage, det er simpelthen ananas med ost. Ej. Jeg kan overhovedet ikke forestille mig, hvordan det skulle være. Jamen, jeg kan ikke lide ost. Altså, det er så ulige. Jeg ved ikke engang, om det skal være smeltet, eller hvad det skal være. Der stod bare ananas med ost, så jeg tænker, at vi prøver bare sådan noget skiveost. Så lad os prøve. Jeg tænker bare lige sådan vi en ananas og så en skive ost. Ja. Lækkert! Du skal også have en skive ost på. Oh, okay. Klar på det? Skal. Ej, okay. Ej, nu har jeg smag af ost i min mund. Prøv her, det er ikke noget mod den her person, eller sådan det her, det er mig, der ikke kan lide ost. Så jeg tror ikke, jeg kan bedømme det sådan ordentligt. I don't like cheese. Jeg synes ikke, det er så slemt. Men det er ikke noget, jeg vil tænke, nu skal jeg frode sådan en fredag aften, så køber jeg lige en ost og en ananas. Altså, jeg vil hellere tage osten af, og så spise bare ananas. Ja, yeah. Jo. Ost og ananas! Jeg giver den sådan en halv. Gæsten! Ej, min er ned. Men vi er jo alle sammen forskellige, ikke? Det er jo det. Den er sjov. Det næste er altså ret sjov, fordi der er nogen, der simpelthen, jeg ved ikke, om de gør det, de udhuler en agurk, og så putter de sodavand ned i. Det er altså lidt sjovt. Det er lidt sjovt. Vi er simpelthen købt sådan en topform. Vi tænker, at det er nok en god blanding med agurken. Så har vi fået udhulet dem. Ja. Det var faktisk ikke så svært. Men altså, jeg tror, at nogen bare sidder og tænker, nå, nu skal jeg lige have min agurk med. Altså, jeg synes faktisk, at det her det var den mest sådan, random en. Jeg ved, hvis man søger på det, eller sådan ting. Det ved jeg ikke. Nå, skal jeg have noget med tøj her? Ej, det kunne faktisk godt være sådan en champagneglas. Ej, shit. Det kunne faktisk godt være et godt shotsglas. Jeg tænker, vi tager et bid samtidig med, at vi drikker lidt. Okay. Ej, hvor er det mærkeligt. Nej. Nej. Jeg tror, det er fordi, jeg elsker agurk. Bare lyst til hellere at have agurken for sig selv. Jeg vil hellere have sodavanden. Agurk og sodavanden. Det er bare nej. Det var bare nej. Nej. Det næste, det er altså også ret mærkeligt. Det er simpelthen nachos med ost, og så tænker man, det er jo fint nok. Men så også med skumfiduser. Ja, det er jo, som du siger. Altså man kan ikke se det der, det er skumfiduser. Nej.
det ligner sådan lidt svampe. Men det er sådan, fordi jeg føler ikke, den har fået den der gyldne farve. Den er blevet sådan lidt brun. Ja. Og fået sådan en rund form. Ja, cheers. Cheers. Har jeg ikke lyst til det? Hvis osten ikke var der, så ville det faktisk været fint. Hvad synes du? Jeg siger, hvis der ikke er ost, så er det faktisk ikke her. Ej. Lige min første bid, jeg tog, der var stort set noget ost på, det synes jeg faktisk smagte rigtig godt. Men så kom jeg ind til osten, så jeg sagde, er det mærkeligt. No thank you. Jeg synes, jeg fik den næsten helt dårlig, den der. Puh. Så her næst. Next. Nå, nu skal vi smage noget cheeseburger med, guess what, peanut butter. Det her, det er jo nærmest bare ligesom en bolle med peanut butter, så det tror jeg ikke vil være særlig slemt i sig selv. Så peanut butter, det er ligesom bare en normal peanut butter mad, det ville ikke være så slemt, men så pludselig med bøf og ja, ost. Ja, og så ost endda. Men du har jo lidt allergisk for nødder, så måske ikke så smart, du smager på den. Nej, det tænker jeg. Jeg kan høre lidt crunch. Sig noget! Nej, okay. Det er ikke lige mig. Altså, jeg kan godt se, hvorfor nogen måske ikke kan lide det. Men det er ikke lige mig. No thank you. Nu skal du lige være sød en gang her. Ikke? Vi kaster ikke med maden. Sætter du hånden ned på bordet, så sætter jeg hånden ned på bordet. Hvis du sætter hånden ned på bordet, så sætter jeg hånden ned på bordet. Hvis du sætter en hånd ned på bordet, så sætter jeg foden ned på bordet. Så sætter jeg foden ned på bordet. Nej! Okay. Det næste, vi skal smage, det er simpelthen popcorn med nachos cheese dip. Undskyld, hvad? Nachos cheese dip. Okay. Nå, skal vi lige... Skal du have hjælp? Oh! Jeg fik den! Nå, snop en, Sofia. Nå. Nej. Ej, puha. Okay. Jeg synes bare også, det ser lidt næst ud. Jeg synes, når man kigger på konsistensen. Jeg kan ikke finde ud af det. Okay, hvis hun bliver ved med at tage flere gange, så burde det være noget, du godt kan spise. Jamen, det er ikke noget, jeg synes er ulækkert. Nej. Jeg tror faktisk, jeg synes, det her smager godt. Nå. Jamen så. Hvad? Jeg var sådan nej. Ej, ja, jeg synes godt, det kan man godt. Ja. Hvem er det lige, der er mærkelig her? Det næste, vi skal smage, det er simpelthen pizza med Lad mig sige det. Jo. Pizzerier, der er færdig med der pizza. Vi tager der pizza, er det der oppe? Hvem har taget ananas på den pizza? Helt ærligt, Rebecca. Ej, prøv, jeg gider ikke mere. Altså, nej. Jeg er out. Sofia? Har du tænkt dig, at jeg skal spise ananas på pizza? Er du syg i hovedet? Nej, kom tilbage. Nej! Sofia, kom tilbage! Kom tilbage, Sofia! Bring in the Nutella. For det er Nutella. For det er Nutella. For det er Nutella. Ja, jeg vil have dig i min mund. Louise, hun har lavet en grinerende sang. Jeg tror, vi overlader til Louise. Ja. Ja, det er Nutella. Ja, det er Nutella. And now you're gonna puffer the Nutella. Mm. And it looks really nasty. Real nasty. It's real nasty. Perfekt. Det er den ulækreste pizza, jeg nogensinde har set i mit liv. Er du klar til et lille lækkert stykke her? Nej, det er jeg faktisk ikke. Du skal bare tænke på, at der er faktisk nogen, der godt kan lide det her. Jamen, det ved jeg det godt nok ikke. Altså, hvem bip spiser det her? Ja, det her. Ej, jeg fik seriøst ikke hulegysninger at kigge på det. Skål. Ej, se hvor dejligt det ser ud bare.
folk spiser det her. Ej, det er virkelig ulækkert. Men jeg tror mest, det er skænken og chokolade. Ja. Øj. Hvad? Det her, det er totalt spild af mad. Hvor er det mega synd. Altså, vi er totalt madspild lige nu. Ja, det synes jeg faktisk er ærgerligt. Så hvad tænker vi? Thumbs up or thumbs down? Jo, ja. Stor fedt. Ja, du gider ikke engang være med. Ja. Det er respektløst. Respektløst. Mod pizza. Ja. Nej. Altså, hvem tager ananas på for helvede? Ananas på pizza smager godt. Det er Nutella'en, der ikke passer på. Nej, det er ikke Nutella'en. Det er den her ananas der. Det er bare puha. Resten af videoen bliver du sløret. Så nu skal vi simpelthen smage jordbær med bananas. Og jeg føler lidt, der er en, der prøver at snyde os her. Det her, det er der simpelthen ikke nogen, der spiser. Jeg tror simpelthen, det er kogt. Det er ligesom jordbær dyppet i chokolade. Nu er det bare jordbær dyppet i bananas. Skål! Skål! Hvem gør det her? Det er dog ingen, der gør. Jeg har faktisk mest lyst til at spise bananen. Men jeg har mest lyst til at spise jordbær. Okay. Bare sige, jeg er ulækker, jeg er lige gør. Du er ulækker. Nå, det er godt. Okay. Hvad siger vi til den kombi? Så meget ned nu. Dobbelt ned. Den næste ting, vi skal smage, det er simpelthen bacon. Hvad mere? Der er to ting tilbage, Sofie, og så er vi done. Hvorfor kan I ikke lide noget, der smager godt? Man ved hvad, det er det berømte bacon, vi skal i gang med nu. Åh, oh, bacon? Mhm. Første ingrediens med bacon, det er simpelthen jordbærgrød. Jordbærgrød, søs, det er så foderen der. Mm. Jeg glæder mig til det. Ej, det ligner marmelade. Men det er lidt af marmelade, men jeg tror, hullet skulle være større. Ej, jeg vidste, det ville ske. Put den under. Så. De der er jo ikke bacon med jordbærgrød, det er jordbærgrød med bacon. Det er en talesvinger. Mm. Nå, skål. Det er ikke lige så slemt som noget af det der, hvor vi bare var sådan, ja. Men det øl er bare bacon for mig. Ja, det gør jeg. Og igen jordbærgrød. Så den sidste ting, vi skal smage, det er simpelthen vaniljeis med bacon. Så skal vi lige et lille stykke vaniljeis her. Et stykke her. Et stykke her. Så her har vi simpelthen vaniljeis med bacon. Nå, ej, der kom sådan en røg op, de der, så kan jeg se. Ah ja. Eller jeg tror, enten så smager det godt, eller så er det bare sådan, ej, lad være med at kombinere. Ja. Ja. Åh, okay, man kan sgu da ikke bide ned over det. Helt koldt på tænderne. Det smager fint. Det smager bare vanilje, og så bare med crunch. Men bagefter så kommer eftersmagen af bacon lidt, og det er ja, så lidt... Ja, men det er ikke så lækkert. Det er ikke så lækkert. Nej. Så hvad giver vi den? Det er bare sjovt, fordi der ligner der sådan clean. I kan lige præcis ikke se, hvor meget vi ruder. Det var så alt det råd, I ikke kunne se på kameraet. Hvis du tænker tilbage, er der så en af ting, du tænker, det vil jeg huske til fremover og måske spise en anden gang? Altså det, jeg også faktisk synes, der var bedst, det var faktisk sådan en tæller med pomfritter. Ja, jeg er enig. Men det er sgu sjovt at se, hvor der er nogen der, jeg tror altså også, der er nogen, der har snydt os. Jeg føler, der må være nogen snyder her iblandt. Vi har selvfølgelig også filmet en video over på Sofias kanal. Men det var simpelthen alt for i dag. Jeg håber, I synes, det var en god video. Hvis I synes, den her video var god, så husk at give den et kæmpe like. Og husk at følge mig på de sociale medier. Instagram og selvfølgelig også YouTube. Og husk at følge Sofia også over det hele. Og ja, det var alt. Vi ses igen i næste video. Hej hej!